Hej alle sammen, velkommen til Poms Grotte. Jeg fik en forespørgelse fra nørderne over på Nørdik, om jeg ikke har lyst til at hjælpe dem med et lille 3D-print. Og så tænkte jeg, jo, det kan jeg da godt. Hvad skal vi finde på? Eller hvad handler det om? Jamen, det handler simpelthen om, at de skal giftes. Så de kunne godt tænke sig at få lavet en Minecraft-figur til at sætte op på toppen af deres bryllupskage. Og det synes jeg var en, jamen, det var en fed idé. Hvorfor ikke? Så den har jeg printet. Og inden jeg viser jer, hvordan det gik over på printeren, mens den kørte dem, så har jeg den faktisk her rengjort. Faktisk mere end mindre gjort klar. Jeg ved ikke, om I kan se den ordentligt, men den skal males, men det gør de selv. Så det, jeg skal nu med den, det er, at jeg skal sætte pakken og sende den afsted. Men i mellemtiden, så, som I kan høre i baggrunden, står printeren også og kører allerede nu. Men i mellemtiden, så får I lige lov til at få en timelapse af hvordan den blev printet, den her figur. Og så kommer der lidt om, hvordan jeg rengør den. Så vi ses om lidt. Den her er klar til at blive pillet lidt ved. Og en af de ting, vi skal have pillet, hvis jeg lige kunne nødt til at slippe af, det er alt det her overskud, vi har lavet her. Det der, vi kalder for supporten. Det er det, der understøtter det hele her. Så det skal vi starte med at have færdigt her, og faktisk have brækket af her. Det har vi ikke noget brug til. Så lige lidt rundt her i hjørnerne her, ind og have fat i alle de her steder, og pille tingene af. Tada, prøv at se en forskel. Hvis I kan se det her på kameraet, så skal lige lov til at fokusere lidt. Alt det her småtteriværk her, det skal jeg så sidde og pille af nu. Væk med det her. Det var dejligt nemt. Stort stykke. Så vi kan få så meget som muligt bag på en gang. Sådan der. Så er i hvert fald benene fri. Der er en tydelig forskel fra med support og uden support. Og de små detaljer, der er herinde, de er faktisk også rigtig godt med. Så nu piller vi lidt mere af det her fra, og så ser vi, hvordan det ser ud. Og som I så kan se nu, så fik vi pillet hele fronten af her. Der er så virkelig lidt heroppe i ansigtet, der lige skal pilles ud, og der er lidt her imellem, vi lige skal have fat i. Men indtil videre, så er det faktisk det meste af fronten, det er pillet af her. Vi har lige lidt her i bunden, vi lige skal have styr på, men ellers så er det meget fint. Så lad os fortsætte med bagsiden. Så tror jeg faktisk, vi har fået fjernet det hele her. Det jeg så har det med meget godt, er, at jeg tager lige min, ja, som jeg sagde førhen, min trofaste Stanley kniv ud med klingen, og så lige de her små stikker jeg og lige får det rettet af, og lige skåret dem af. Stille og roligt. Og så er den faktisk mere eller mindre klar til at blive sendt afsted over til nørderne. Jeg skal selvfølgelig lige have rettet ansigtet her, men det får vi lige styr på her, så stille og roligt her, lige får det brækket af. Det er nemt at komme ind under her. Så vil det komme ind og få fat i tingene herinde. Men det er sådan, den ser ud. Det er lidt svært at se på kameraet, fordi den ikke er malet endnu. Men indtil videre. Alle de små detaljer, de er kommet med i figuren her rundt. Jeg kan se, der er lige lidt heroppe i nakken. Det skal vi lige have af her. Det er også noget supportet her. Og der tager vi egentlig bare hoppekniven. Jeg går lige ind under. Kan op med det. Og så det hænger her ved mine fingre. Væk med det.
sådan der, så er nakken, så kan lige renses med lidt sandpapir eller en lille filer. Men alle detaljerne ned igennem, og det er her ellers. Der er særligt lidt mere rengøring på den, men det får jeg lige ordnet. Og det var så det. Det fungerer bare. Så nu skal den sendes over til nørderne, og så må de selv male den til deres bryllupskage. Så